Så er der også game aften hos Lukas. Nu kommer fandme the golden thing. Den der dame, der står i baggrunden. Sony fucking Vegas, og det er, hvad fanden er det? Gamle lort. Så, og her sidder Lukas. Ja, så. Med alle mine computer, og den ene står faktisk dernede. Nå, den står lige her. Ui! Og der er chips, og så er jeg lige derovre. Så vi har været vågne hele natten. Så, og Lukas han er ikke på toilettet. Nu er han lige her. Vi er i gang med at lave Askersen. Og nogle musik. Sådan cirka. Og 4 dage. Fordi i dag der uploader jeg min edit. 6. Sådan. Lukas han klipper stadig. Ja, jeg har lavet fedt. Ja, jeg prøver at se, at han har lavet en tur. Nej, det er bare se, og klokken er 4 minutter. Ja. Så ja. Og hans mor har fødselsdag. Nå, det er slutningen, det jeg filmer i denne game aften. Er det sidste film? Jeg filmer her, så kommer jeg. Så vi vil egentlig også bare gerne sige farvel herfra. Bye.